og velkommen til Vær dig selv. Mit navn er Emma, og det er mig, der har lavet den her hjemmeside. Jeg er en person, der selv har været inde i systemet, og jeg ved kun alt for godt, hvor svært det kan være at finde rundt i alt det, de prøver på at fortælle en. Så jeg har lavet den her hjemmeside med en masse info om alle mulige emner, der kan påvirke dit mentale helbred fra A til Z. Angst, søvn, depression, stress, identitet, alt jeg kan komme på. Så hvis der er noget, du gerne vil vide mere om, eller noget, du gerne vil forstå bedre, så synes jeg afgjort, at du skal prøve at klikke lidt rundt på siden. Gå ind på mental sundhed for at lære mere omkring, hvad er det for nogle ting, der kan påvirke dit helbred. Gå ind på tips og øvelser for at finde ud af, hvordan du måske kan lære at arbejde med det. Og hvis du en dag finder dig selv et sted, hvor du har brug for professionel hjælp, så tøv ikke. Jeg har samlet nogle links. Du kan bare gå ind og trykke. Så kommer du ind på deres hjemmesider. Der er mulighed for at ringe, skrive, sende et brev, en brevkasse på siderne af alt. Så kig rundt, og jeg håber, du finder noget hjælp, nogle svar, forhåbentlig på det, du går og leder efter.